liv til Jesus i dag. Han sagde, at han ville gerne være Guds barn, og han ville gerne følge efter Jesus. Det kræver noget at blive Guds barn. Det kræver, at du lægger dit eget liv ned og overgiver dig 100% til Jesus. Så vil du få lov til at følge efter ham, og så vil han bruge dig. Hvis du uselvisk kommer til ham og siger, Jesus, jeg giver mit liv til dig i dag. Tag det, brug mig som du vil. Så vil han tage dig, og så vil han bruge dig til at række ud til andre mennesker. Så kan du leve et spændende nyt liv for Jesus, og han vil ikke svigte dig. Det står i Bibelen, og så vil du læse Bibelen, og du kan få god undervisning, og du kan lade dig døbe, så at du får kraft, virkelig bliver fyldt med Helligånden, og får et nyt liv. Så får du kraft og et spændende liv at leve sammen med Jesus. Og han vil tale til dig, og han vil fortælle dig hemmeligheder. Og så får du et nyt sprog, som vi kan tale hemmeligheder med Gud med. Det kaldes tungetale. Og du vil blive forundret over, hvilket spændende liv du får, for det er overnaturligt.